Ja, det gør jeg. Ja. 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 Global opvarmning, hvad er det for noget? Ja. Ja, det gør jeg. Nej, ikke så rigtigt. Ja, så nogenlunde i hvert fald. Så ved jeg lidt om det. Ja, så nogenlunde. Ja. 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 Ja, det gør jeg. Nej, ikke så rigtigt. Ja, jeg prøver at tænke på at købe økologisk. Nej. Hvorfor ikke? Det er for besværligt. Det tager for meget tid. Nej, Hvorfor ikke? det er lidt svært, synes jeg. Nej, Hvorfor ikke? fordi jeg ikke ved, hvordan jeg skal gøre det. Jeg cykler i skole. Hvorfor gør du ikke noget? Udover det. Det ved jeg ikke. Ja, det gør jeg. Hvad? Sørg for at slukke lyset, når jeg ikke er i rummet mere. Og slukke for vandhænden, når jeg børster tænder, når man slukker jeg lige, mens jeg ikke børster tænder, blandt andet. Og så batterierne putter jeg i sådan en, putter jeg ikke i skraldespanden, den putter jeg i sådan en, hvor man skal putte dem i. Blandt andet. Det ved jeg ikke. Ej, men hvis man tænker i det økologiske i hvert fald, så kan det være dyrere at gøre det. Men jeg prøver. Ja. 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 Nej, det synes jeg ikke. Det er rigtig besværligt, men man kan sikkert nok gøre mere. Ja. Ja da. Højst sandsynligt, ja. Ja. Ja, det vil jeg nok. Ja. Ja. Ja, hvis jeg kendte til dem, og de var let, så ja. Ja, det tror jeg. Så tror jeg, at jeg lige vil gå ind og se, hvad man ekstra kan gøre i hverdagen. Ja. Ja. Ja, det vil jeg nok, hvis det var lidt at finde. Nej. Ja, helt sikkert. Helt 100. Ja, det vil jeg. Ja, det var godt.